chia tay anh, mình lại có ôm lấy tim về tu anh. Lệ đã em say, em chia tay anh, mình lại có ôm lấy tim về tu anh. Så skal der bare lige en underskrift på lånekontrakten, og så er vi good to go. Well, well, well. Velkommen tilbage på din kanal. Hvis du er ny, velkommen. Husk at subscribe. I dag er det mandag og tirsdag for jer. Jeg er lige stået op, klokken er ved at være 9, og på en eller anden måde så er jeg både træt og frisk på samme tid. Nu vil jeg lige have noget tøj på. Jeg har ingen bukser på. Og så vil jeg op til bilhandleren, for jeg skal lige have lavet en sådan en... Nej, kig her. Pretty annoying, huh? Jeg synes bare, at hvis man kan ordne det, så kan man lige så godt gøre det med det samme. Tilbage til huset. Jeg tror på, at hvis noget er værd at ordne, så får det ordnet med det samme. Lad mig bare gå og trække tiden ud. Det gælder alting. Det gælder ikke bare bildøre, der piver. Det gælder også lektier, arbejde, damer. What? Jeg har selv altid, når jeg har fået lektier for osv., udskudt det til sidste øjeblik. Men det har næsten aldrig fået noget godt med sig. Så man kan lige så godt få det overstået. Så får man det 100 gange bedre, når man kan bruge weekenden på at drikke eller... Hvad er det eneste eksempel, jeg kunne komme op med? Være ude med vennerne og spille fodbold eller ride. Hvad man nu vil bruge weekenden på, det har du alt din tid til. Og det føles 100 gange mere lettet, når du ikke har nogen lektier eller noget som helst, du skal tænke på bagefter. Ja, det var lige en motion talk. Anyways, happy vlog igen. Jeg er sikker på, at de kan fikse det. Eller det har jeg faktisk ingen idé om. Men det håber vi. Nu kører vi derud, og så får I lige en montage imens. Nu er vi kommet herud, men jeg synes ikke lige, at jeg gider sidde og vente en halvanden time, så forhåbentlig kan jeg få en lånebil. Jeg vil også gerne i skole i dag. Så skal der bare lige en underskrift på lånekontrakten, og så er vi good to go. Tak for det. God dag. Ja, i lige måde. Så er papirarbejdet overstået, og jeg har fået en lille 218'er at køre i. Men de var super flinke, og det gik rimelig smertefrit. Det må være den, der holder her. Ny dag, ny bil. Not. Not. Så skal jeg bare lige se, om jeg kan finde ud af det her. Automatgear her. Nu er det jo lang tid siden, jeg har kørt. Mere automat. Don't copyright me. Men lad os se, hvordan det går. Forhåbentlig har jeg ikke glemt det helt. Okay, så jeg er tilbage fra skolen nu. Har fået fri fra skolen. Obviously. Jeg hørte, at det skulle blive super godt vejr senere. Så nu vil jeg hente den bil. Det kunne jeg faktisk allerede hente efter en halv time. De var pænt hurtige til at lave den derude. Super positive feedback. Got you, bro. Men ja, det skulle gerne blive super godt vejr lige om lidt, så jeg vil lige hugge min gode ven Kasper op og høre, om vi ikke lige skal tage ned i byen og få et eller andet at spise. Han er fri, så det vil han formentlig gerne. Bilen er tilbage. Nej, hvor er det bare en kæmpe befrielse, at der ikke er manuel gear mere. Nu vil jeg gå hjem, skifte noget tøj og håbe på, at det bliver godt vejr. Det lovede de. Vi stoler på dem. Jeg beklager, at der ikke har været så mange videoer, men jeg har pisse. Men man kan godt sige pisse. Anyway, så er jeg klar med en ny video her. Måske skulle jeg have lagt hønder i først. Nå, ja. Som sagt, så er jeg endelig fri nu. Og så vil jeg mødes op med min ven Kasper. What's up, doggy? Nu er jeg kørt ned til ham, og så må vi se, hvad der sker. Off we go. Hey guys, så er vi kommet ned i byen. Jeg er kommet ned i byen, og min telefon løb lige tør for strøm, men nu har jeg fået fat i en powerbank, og vi er ned i byen nu. Nu skal vi have en øl, så sagde jeg lige for. Kasper er. Okay. Og vi er klar til at få øl nu, og så skal vi have fundet noget at spise bagefter. Kasper har fået hans nye lidt sneakers på. Matchy days. Hvad skal jeg spise i aften så? Det må vi hellere finde ud af, men Så jeg tænker sushi. Det kan være. Sushi. Jo, jeg tænker, jeg er god på sushi. Vi tager en sushi, men først så tager vi lige en øl, for jeg er ved at gå sukkerkold. Ses! Lad os tage en laks. Jeg synes, at vi skal have nogle... vi skal også have nogle avocado, bare lige for at tage noget kedeligt. Vi skal have nogle af dem der. Den der er foran god. Vi skal have nogle af dem der. Ja, den næste, ja. Forsløg. Nej, forsløg, det er sådan lidt. Skal vi tage den her også? Hvad er den her? Nu skal vi have maden på plads, og så skal vi have noget at spise. Det er bare noget. Jeg må indrømme, at det nok alligevel er den første sushi bar, jeg har været, hvor der er M&M's i salatbarn. Eller banan med... Og banan i chokolade.
Kan du fange den? Got him. Gotcha, bitch! We out of here. Vi ses. Så er jeg sgu også godt med den nu. Hvad med dig? Ja, meget. Vi skulle aldrig have spist den is der. Eller hvis det er de ekstra ruller der. Det kunne vi også godt have været på den, tror jeg. Ja, true. Fælde for noget kaffe. Ja. Du giver kaffe. Super. Så lad os få en kaffe. Ja, det kan vi sgu godt. Det klarer vi. Også en gin tonic til, eller hvad? Det lyder som en aftale. Så vil jeg runde af her og sige... Jeg må hellere snart blive klippet. Endnu en gang tak, fordi I så med. Husk at like, subscribe. Vi ses. Deuces.